Her er der en lille instruktion i, hvordan man installerer en first class server, i det her tilfælde på en Mac. Jeg henter installationsprogrammet ned og dobbeltklikker på det, som jeg har gjort her, og så starter selve installationsprocessen op. Her er det en first class version 9. Så continue og agree, okay osv. Og her kan jeg så vælge mellem de tre dele, der er: serveren, network store og en internet service. Og så starter selve installationsprocessen op. Der er omkring 6.000 filer, den går i gang med. Jeg kan se, der dukker nogle genveje op på skrivebordet her. Og nu har jeg lige spolet kraftigt i den i tid. Og jeg bliver spurgt, om jeg vil installere genveje på skrivebordet, eller genveje til starte serveren op under opstart. Det vil jeg gerne. Og så skal jeg så konfigurere serveren. Den skal først kende det primære domænenavn, og det er jo sådan typisk et, man køber ud i byen. Jeg faker lidt her og skriver mildgruppe7.dk. Det var i givet fald det, man skulle købe. Men selve IP-adressen til serveren, til den her maskine, den taster jeg ind her. Og nederst skal jeg så skrive den primære DNS-adresse, og det er jo DNS'en hos internetudbyderen. Så det er de tre dele, serveren skal kende for at være færdig konfigureret. Så jeg trykker Next og verificerer, at det er rigtigt, det er skrevet. Og så er installationen faktisk færdig. Så jeg kan kvitte installationsprogrammet. Og ude på mit skrivebord har jeg nu liggende forskellige filer. Her er installationsfilerne, som jeg ikke længere skal bruge. Dem kan jeg så smide ud. Almindelig oprydning. Og så har jeg 5 genveje liggende på skrivebordet. Øverst er det internetservicen, som jeg kan starte, og nedenunder stop den. Så her er jeg kan starte serveren, og nedenunder stop den. Og den nederste er en status for alle services, der kører på serveren, som giver mig en indikation af, om serveren er oppe at køre eller ej. Her er internetservicen, og som nævnt en serviceoversigt, og jeg kan se her, at de kører. Det er det hele. Simpelt og nemt.